Her der har vi 3 kurver for fed, hastighed og acceleration for en bog i frit fald, lavet ved Lokkerbo. Og ud fra Galileis teori omkring faldlov, så siger det, at sammenhængen mellem den tilbagelagte strækning S og faldtiden T, hvis man selvfølgelig ser bort fra luftmodstand, den er givet ved en halv gange G gange T i anden. Og det kan vi også se herovre, som eftersom det er T i anden, så må det også være en parabel, og vi har en parabelform her, så det stemmer meget godt overens. Fra matematikken så ved vi også, at hastigheden v, det vil sige hældningen på et bestemt tidspunkt, den findes ved at differentiere f af t, og hvis vi gør det, så får vi g gange t. Og det er det, vi ser her, med den her. Og hvis vi så skal finde accelerationen også, det kan vi bestemme ved at differentiere endnu en gang, og så får vi g, som vi ser her. I vores forsøg, der har vi fået g til at være 9,64 cirka, hvis vi tager gennemsnittet af strækningen her. Og hvis vi tager den heroverfra, der har vi så lavet bedste rette linje og fundet en værdi for g, der hedder 10,17. Tabelværdien, den hedder 9,82 newton per. Nej, det må nok lade være med at skrive. Simon, du overhovedet.